Hej alle sammen, i dag der kommer jeg med en kæmpe undskyldning, men også en kæmpe overraskelse. Jeg fuckede det op i det normale Minecraft, episode 2, mit fraps det fuckede om hele Minecraft fuckede, det gik simpelthen i black screen og alt muligt. Så jeg var nødt til at slette det hele, men nu har jeg installeret et mod, der hedder MoCreepers. Og jeg kender ikke til det mod overhovedet. Jeg så bare, der var en masse nye dyr, og jeg synes, det så pisse genialt ud. Men i hvert fald, lad den lige load, og så lad os komme i gang. Okay, vi starter i et rimelig awesome sted, for mit vedkommende. Der er en jungle derovre, og ja, lad os komme i gang med det kedelige arbejde og hugge træ. Jeg har spillet moddet før, men det var helt tilbage i Minecraft 1.3 eller sådan noget. Så det er rimelig nyt for mig, efter alle de opdateringer. Men jeg er sikker på, at det stadigvæk er det mod, jeg allerhelst vil spille. Jeg synes, Minecraft er alt for nemt med så få mobs, som der er nu. Men whatever. Lad os nu bare komme i gang. Jeg ved, der er heste med i det her, og det synes jeg er pisse fedt. Virkelig fedt. Men så jeg regner med, at vi skal bygge en slags by, hvor der kan være heste, og der kan være hajer, og der kan være slanger. Jeg har spillet meget lidt. Jeg så bare, der var slanger, og du kunne få dig til. Det var det eneste. Og så strudser. Men tigeren og de ulve og alt det skal sgu nok blive godt. Nu går vi lige med her. Jeg skal lige have skruet lyden ned for jeg håber det der. Skruet den ned på 7. Musikken lidt ned. Se der! Det er en ond gris. Den kan godt lide at angribe. Men det gør den vist kun om natten. Lad os håbe alt gør det. Lad os gå. Jeg vil ikke bo i junglen, det er alt for klumpet at bo i. Hvad er det? Er det en ged? Ged. Hvor er den sød. Sød ged. Yeah. En normal gris. En revgris. Så dør der. This is shit. Yes, jeg skulle lige ordne noget. Wow. Lag for the win. Der er en slange derovre. Der er en slange. Men jeg regner med, at vi skal have fundet et fladt sted, så vi kan komme så tæt på uhyggelige dyr som muligt. Om natten skulle der vist være ordentligt mange ting, der angriber der og sådan noget. Men der skulle også være noget sjældent ved det. Jeg ved ikke, er der noget herinde? Hvad er det der? Okay, jeg tror ikke lige, jeg skal røre ved det. Jeg tør i hvert fald røre ved det, jeg har ikke forstand på mobs. Men jeg synes i hvert fald, det er rigtig spændende. En bjørn! Amazing! It's a bear! De angriber også kun om natten åbenbart. Håber jeg. Ellers er det godt nok kedeligt. Men det gjorde de 1.3 der tilbage. Dengang. Det var der lige kom senge. Jeg regner med, at vi skal bruge en ørken. Der er i hvert fald et fladt område. Stort fladt område. Se der også ender. Wow. Det vil bedre end B være glad for at se. Det vil bedre end B være glad for at se. Men jeg vil i hvert fald anbefale det her mod her.
For jeg ved, at det er mega fed mod. Virkelig fed. Lad os lige prøve at svømme over her. Men ned os det. Og vi jumper. Det ser ud som om der er noget derovre. Lad os prøve det her. Der var noget der hoppede der. Det ser da ikke helt dårligt ud, synes jeg. Han er jo sindssyg, min mand. Han er allerede dødssyg. Ja. En løve? En løveunge? Er du en lille missetat? Ah? Lille missetat? Ja. Jeg tør ikke slå dig, fordi så kommer der sgu bare en masse små gider. Ej, løver. Ej, det var. Vi nakker lige det her. Yeah. Bum. Yeah. Jeg synes... Jeg synes det ser rigtig fint ud over til højre for mig. Jeg nakker lige den her gris her, så går jeg derhen. Der! Det ser rimelig rart ud. Lad os bo der. Der er sgu også en ørken. Ej og vand og bare. Nej, det er jo dejligt. Okay, nu er jeg så sulten, jeg ikke kan løbe. Det er jo ikke godt. Jeg laver lige nogle sticks. Dush. Sådan der. Se der slangerne. Nå, en mother. Okay. Chill out. Okay. En strus. Flat strus. Flat. Jeg ved om de går til angreb. Det kan jeg godt vide. Men lad os bo her, mand. Det ser sgu da rigtig godt ud. Nej, vi bor ude på engen. Okay, det skal virkelig... Jeg tror det ender med... Vi starter med at miste rigtig meget liv. Ja. Men vi gør det bare ligesom vi plejer. Og solen den går ned. Bum. Så er vi færdige med at optage. Og yeah, vi bygger vores hus her. Her. Det ser ud som om... Yes. Der er det hele her. Det ser jo rigtig godt ud. Så lad os bare gå i gang. Vi stiller den der. Bang! Og så laver vi en pickaxe, som så hurtigt som muligt kan få noget sten. Og noget kul. Den første sten, vi skal lige have sten nok til en ovn. Finch. Det er ikke det, de hedder. Det tror jeg nok. Det ved jeg ikke. Og det har vi nu har vi alle materialerne, fordi min mand han skal godt nok have noget at æde, eller stør han laver noget hurtigt. Dush. Og skal vi sådan så. Og sådan der. Det fede ved kul, det er faktisk, at du selvfølgelig ikke kan lave torches med det, men det kan hugge 8 stykker. Altså det kan brænde 8 stykker. Og 2 sticks, eller sådan noget, jeg tror ikke det er 2 sticks. Det kan brænde 1 stykke. Og en wooden planks kan vist brænde 1 stykke, tror jeg. Jeg har ikke rigtig forstand på det. Men jeg ved bare, kul brænder 8, og lava brænder 9. Nej, 64. Så det er rimelig, det er epic. Altså en spand med lava, det brænder 69. Det er ret fedt, det er ret cool. Men det er rigtig spændende det her. Ej! Fuck man! Fuck man! Brand man! Død! Ej nej. Au. Ja, spis. Det gik. Vi laver lige den her flask. Vi bruger lige resten af den her, så vi lige kan, sådan den ikke står til rest et eller andet sted i verden. Jeg ved ikke hvordan huset det skal blive, eller hvordan en by skal blive.
Men det skal da nok blive godt. Det ved også, man kan møde mennesker, og så om natten er de bare ulve. Det var der i hvert fald dengang også, ved jeg. Men, må ikke det bliver godt? Jeg håber det bliver godt. Så smadrer den. Det går lidt hurtigere nu. Mods er jeg faktisk rigtig glad for, så længe jeg kan finde ud af at installere dem. Det tog mig i hvert fald en halv time om at installere det her. Det var rigtig svært for mig. Der er en hest! Hvis jeg bare vidste, hvordan i helvede. Okay, jeg prøver lige at gå herind. Jeg prøver lige at trykke der engang. Okay, mods. Vand. Billigt. Spawns. Heste. Jeg ved ikke, hvad det her er. Jeg skal bare skrue den helt op. Vi bliver bare ved med at skrue den op. Vi ved, hvor langt den kan nå op. Ej, ved hvad, det gør jeg bare, når vi ikke skal optage. Kan man ikke gå ind og se, hvordan man laver diverse ting? Det kan man måske ikke. Nå, whatever. Take a break, solen den er ved at gå ned. Den er i gang. Der er fandme slanger over det hele. I don't like that. Wow. Bare ikke gå til angreb. Vi gør lige sådan her engang. Yes. Så er vi nogenlunde markeret. Det bliver fandme en voldsom nat det her. Det er stensikkert. Helvede, huk! Men jeg er glad for, at der er heste. Kaniner er der også. Ej, de søde. Fugle er der også. Ja. Sådan der. Så har vi i hvert fald lidt at gå efter. Vi tænker lige op for ovnen her, så har vi lidt lys. Og nu er natten ved at stå op. Det er da fedt. Yes sir. Vi har lidt mad. Vi har snart iron. Der er en mand. Fuck, en mand. Nej, han blev til en varulv. Nej. Jeg starter med at lave et sværd. Det er helt stensikkert. Skorpioner er der fandme også nu. Og spøgelser. Fuck, det er jo blevet sindssygt fedt det her. Dø mig! Jeg tror ikke slangerne de dræber. Jeg slår i den med. Lad os lige prøve at lave en kanin en gang. Det er noget man kan trykke højreklik og så får man den på hovedet. Ja. Så noget med, hvis man hopper eller sådan noget. Nej, det er vist... Nej, det er rigtigt. Ja, nu kan jeg forstå. Hvis du rider på en hest, og så har en kanin på hovedet, så løber hesten ekstra hurtigt og sådan noget. Wow! Chill out! Bare de ikke kan give poison, så er jeg glad. Dø, man, dø! Jeg ved ikke... What the fuck? En baby! Okay, den er jo så umiddelbart mega stærk. Og de der, de er mega farlige. De kan smadre din borg. Fuldstændig. Jeg tør ikke rigtig gøre noget. Det må jeg noget. Godt nok mange creatures. Jeg graver også bare ned. Jeg laver lige en skov. Normalt plejer jeg ellers ikke at lave en skov, men jeg er sgu gået lidt i panik nu. Det er jeg godt nok.